Jo, det mener jeg. Jeg har et stykke jern. Og en helvedes masse kul. Hvor meget du har skaffet? Jeg har et par torches, og så har jeg lidt kul. Der var lige 37 kul der, hvor jeg var. Er der ikke noget hernede? Jo, der er mobs. Oh shit! Okay, vi går på dem. Attack! Attack them bitches! Au. No! Jeg kommer. Jeg nakkede dem. Shit, der er en creeper, der kigger på. Det var ikke så spændende at dø lige der. Ej. Beklager YouTube. Jeg kan ikke gå for min ven, han er noob. Undskyld, men jeg ved bare ikke, hvordan man skal spille det her spil. Og jeg laver lige en ovn, så jeg kan lave noget mad til mig. Det her er da et spil, ikke? Nej. Nå. Okay. Det er dit virkelige liv. Dit liv i en nødskal. Ja. Jeg bare hører. Kan du? Når du kommer ind nærheden og bare smadrer det der. Jeg har fundet blomster. Kogt kylling. Må jeg få med nogle af mine ting? Nå ja. Ej, nu er den mine. Du giver mig bare det, du godt kan spare, eller hvad? Og husk at tage noget mad. Ja. Øj, lad os begive os ned, når jeg lige har... Når vi er færdige med det der kylling der, og... Jeg mangler noget kul og nogle torches. Jeg har da givet dig mit kul. Nå nej, det ligger der i. Nå ja, her er der nogle torches. Nogle torches. Jeg faldt 3 blocks. Og jeg mister skade. Fuck, killingagtigt. Her, tag noget med. Du er min bitch. Nej. Jo. Der er en creeper dernede, så pas på. Ellers dør vi bare begge to. Dræbte du dem alle sammen? Ja, nej, alle 3. Okay, nu er der en til. En ny en. Og du tog ikke? For Narnia! Fuck, creeper! Jeg nakker den. Jeg under dig, din bitch. Imens du var i gang med at slås, så tog jeg lige Iron, der var her. Hygge. Så jeg lå der i stikken. Jeg er en rigtig slagsbror. Kæmper med alt, der har en puls. Jeg slås ikke mod fisk. Har fisken puls? Ja, selvfølgelig er det det. De ikke lever, tror jeg. Det ved jeg ikke. Nu ved jeg ikke så meget om fisk, men... Jeg tror altså, at de har en puls. Shit. Hvad var det? Det kunne jeg godt høre. Det var bare en creeper. Der er et skelet der. Jeg hader skeletterne. Jeg vil edderkopper. Kan du ramme mig, dit svin? Det er sejt det her. Ja. Husk at sørge for, at der er altid torches, ellers skal folk jo ikke se, hvad du laver. Det har jeg gjort. Super. Jeg har også sat det der op til Pride, så de snart kan se det hele. Ja. Ja, noget kul, men det var bare vildt. Jern. Der er en creeper. Ikke den vej. Det er en barrikade. Okay, den står bare stille. Prøv at se, hvor ligeglad den er med mig. Bare ikke, hvis jeg går for tæt på.
jeg gjort dig, var. Jeg lukkede dig ikke ud. Du er creeperen. Så må lige se, der står en creeper lige bagved dig. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Au, au, au. Øj, shit. 3 spiders. Jeg tror kraften, der er en spawner eller sådan noget. Jern. Jeg har en masse jern lige nu. Jeg har jern på. Ej. Nå, lige når jeg har taget det her jern her, så smutter jeg op. Au. Jeg skal finde et sted at lave hus. Au. Skrid. Vi kunne jo lave sådan en episode dagligt, hvis du lyster. Okay. Det er bare lige, hvor lang tid den skal være, fordi at... Ja, der skal jeg bare sætte en episode op hver dag. Ja, bare en episode hver dag. Okay, fordi at... Sådan filme en del episoder på en dag. Ja. Hvis du nu ikke kan den anden dag. Kom, op med os. Jeg er bare lige op, vi vil sidde og spille 7 minutter, og så spille 7 minutter i morgen. Ja, det vil være lidt nederen. Jamen, episoden, det må også godt være sådan et kvarter eller sådan noget. Ja, det kan godt være, at folk bliver kede af det. Ja, hvis... Au. Au! Hvad laver Hvis du? jeg slår dig. Jeg kan også se, når du slår på tingene nu. Er det en ny ting? Nej, det ved jeg ikke. Er det? Au, hvorfor slår Nej, du det er en mig? spider. Skide spider og... der er en creeper! Oh shit, ikke, der var bacon! den tog ikke vores bacon.